Giv mig lidt fantasien, lidt jeg kan kigge på. Hej og velkommen til en, ja, det kan vi jo godt sige, det er en særudgave af Vinduesviskeren. Vi havde ellers lagt Vinduesviskeren på loftet og skulle først hive den frem igen til sommer, men så gik det lige pludselig stærkt i Brøndby i den her weekend, og så blev vi nødt til lige at lave en særudgave. Jeg hedder Nanna Møller Carlsen og har analytiker Kasper Pedersbæk med. Velkommen til Kasper. Hej Nanna, og tak for det. Og journalist og transferguru på BT, Fasam Abolhoseini. Velkommen til. Tusind tak. Jeg vil godt afsløre for jer, der ser med derude, at vi rent faktisk også optog i går. Men der er sket et eller andet med den optagelse. Så nu prøver vi igen, og nu har vi ligesom også nye ting at forholde os til her søndag formiddag. Partner her på Vinduesviskeren, det er Friis Rengøring og Vinduespolering selvfølgelig. Så Kasper hvis, og far, så nu sidder jeg begge to foran et vindue, hvis I får brug for en vinduespusser, så ringer I bare til Friis, ikke? Nå, ja. Heldigvis ikke nye vinduer efter stormen i nat. Nej, det ser ud til, at husene, jeres hus stadig står både på Amager og i Kirke Hylling, ikke? Jo. Jeg var noget bekymret for mit 2,5 meter lange skydedør i glas, som jeg skal have monteret, så det er... Men den står. Jamen, det er godt. Præcis. Lad os starte med det allermest aktuelle. Farsom, Morten Frandrup, han er lige blevet præsenteret i Genua. Ja, ikke nogen overraskelse, vel? Nej, den havde I jo historien, var det fredag aften? Jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg må bare sige, jeg synes, vi har slået så mange. Jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald... Jo, var det ikke fredag? Det tror jo, for jeg vågnede op til et Brøndby-transferland i Brand lørdag morgen, fordi jeg var faldet tidligt søvn fredag, hvor at, både Maxø og Brandrup, og jamen, altså, det var snart tæt ved, at Brøndus også var på udsalg. Men nu læste jeg lige ind på Genuas hjemmeside, far, som der står ikke lige noget om kontraktlængde, men I rapporterede om en kontrakt til 2026. Ja, han har fået til 4,5 år, ikke, fra nu af, så det er spændende. I en klub, der ligger skidt til i Serie A. Vi må se, hvor længe han bliver der, eller om han bliver der så lang tid. Ja, fordi det er jo en ren kaosklub, Genua lige nu, er det ikke det? Jo, det er det vel. De skifter trænere hele tiden, og der er også mange danske spillere, der har været ind og ud af den klub, så det er et risikabelt skifte, vil jeg mene. Forstår du det, Kasper, hans valg af klub? Jeg forstår godt, at han, når han får budet ved til udlandet, men jeg, det giver sig måske, det er, ja, som far som siger, risikoen. Jeg skifter til en italiensk klub, som har haft været 8 trænere siden Niels Frederiksen, han tiltrådte i Brøndby. Det eneste jeg kan håbe, det er at de nye amerikanske ejere, som der er nogen der skrev om, kan bringe den stabilitet, som der så ikke har været åbenlyst hidtil. Ellers kan jeg da godt frygte, at det bliver en ny Christian Nørgaard transferhistorie i Fiorentina, og så er han spiller i en anden klub om et år, ikke? Men Kasper, hvor efterlader det Brøndby nu uden Morten Frandrup? Der er jo mange der har været i vildred over, vi skulle sige farvel til ham her nu. Jeg synes, sportsligt efterlader det ikke Brøndby som sådan svækket. Selvfølgelig er det jo klart, at man siger farvel til en profil, det er klart. Men tværtimod, så løsner lidt op for en af Niels Frederiksens kronerhovedpiner måske. Fordi at han jo med både Radosevic og Frandrup på holdkortet, eller i hvert fald i truppen, har været lidt tvunget til, kan man sige, at sætte begge to på kampholdet. Radosevic har været en af de bedste og mest stabile presserende spillere over flere sæsoner nu. Og Frandrup som det her unge aktiv, der skal spille og udvikles og have minutter for, ellers så mister han sin aktualitet og sin værdi. Og der kan jeg godt have lidt sådan, at det åbner op for nogle muligheder for Niels Frederiksen taktisk i forhold til, at man ikke binder sig lige så meget til at have to defensivt orienterede midtbanespillere, fordi uanset hvor meget man forsøger at tale Frandrups offensiv bidrag som 8'er op og så videre, så er det jo, altså vi husker ham jo, fordi han scorede et derbymål i efteråret, men ellers har det været stærkt begrænset, hvad det output har været, og jeg synes også, det er lidt synd, fordi man bruger ikke Frandrup der, hvor han har været bedst, eller er bedst, og det er jo sådan lidt, jeg synes ikke, det er at få det optimalt ud af det, og der kan man sige, der er nu Niels Frederiksen lidt mere fri til at sammensætte sin midtbane,
i en anden rollefordeling, og lidt skarpere opdelt måske, hvor man ikke behøver at have to så defensivt orienterede spillere ind. Jeg afprøver lige her, for der er lige kommet et rygte på Brøndby. Bold.dk skriver, at Brøndby er ved at købe Frederik Alves fra West Ham. Ikke fordi han har spillet sindssygt meget i West Ham, men vi kender ham nok bedst fra Silkeborg. Hvad siger vi til det? Jeg har ikke hørt om den før nu. Det er interessant. Han har været lidt ind og ud af holdet i Sunderland. Og der var nogle dårlige skriverier om ham, ikke? Og det er noget med noget træning og deltagelse, det, ikke? Men hvad kan du huske, Kasper, om Frederik Alves fra Silkeborg-tiden, som jo primært er der, vi har stiftet bekendtskab med ham? Jamen, altså han falder jo meget godt i tråd med måske en Maxø. Han er en stor dreng, høj, atletisk, og som jeg husker det også med en okay afleveringsfod, for nu at blive lidt populære termer. Jeg synes ikke, det er ikke nogen dum transfer, det er overraskende, det vil jeg da blankt erkende, men det er måske også køber meget godt ind på, at man forbereder sig til en fremtid uden Maxø. Hvis det selvfølgelig er noget. Det er derfor, jeg synes, det er lidt mærkeligt og lidt overrasket over det her. Fordi det... Altså, jeg vil sige, det vil ikke, altså, uden med Maxø i på holdkortet stadigvæk, så tænker jeg, at det er en lang indkøringsperiode på et halvt år, fordi ja, så står man med mange stopper igen. Og det må man sige. Men der må jeg også sige, at det er noget af det, jeg måske har synes er fint, hvis nu, at vi kommer tilbage til Maxø lige om lidt med Bordeaux, men den ser ud til at være kollapset, den handel. Hvis Maxø ikke kommer afsted i det her vindue, så gør han det jo i næste. Jeg kan godt lide, at man er på forkant. Altså, så ved vi til men sommer. Men har man ikke været det med Wikheim, Hekheim, Wikstrøm og Hekheim og Tjempe? Jo, men jeg synes i hvert fald, at Rasmus Wikstrøm i de første to træningskampe har vist, at der er et godt stykke vej til, at han skal spille Superliga for Brøndby. Og det efterlader jo så Brøndby med fire midtstopper. Hvis man vil fortsætte med at spille med tre, altså i Tjempe, Rosted, Hekheimer og Maxø. Ja, altså... Ja. Og det kan også være... Man skal vel lukke hullet efter Anton Skipper. Ja. Ja, og det kan også være, at du ved mere om det, far, som hvis vi lige tager Maxø sagen. Han var på vej til Bordeaux på en lejeaftale. Ja, det var jo vildt nok, ikke? Det var fredag aften, at det lige pludselig kom frem et eller andet sted. At, ja, på Twitter var det jo, der var ikke noget medie, der havde skrevet det, men på Twitter var der en italiensk journalist, der har relativt mange følgere, som skrev, at han var på vej til Bordeaux, og de var ved at være enige om en lejeaftale, der ville indbringe Brøndby's 16,5 millioner, ikke? Det tog os lang tid, synes jeg, før vi kunne finde ud af, hvad der var op og ned i den historie. Men det viste sig at være rigtigt nok, og i går så skrev jeg den også, og fik detaljer omkring den aftale, som Maxø havde fået på plads med Bordeaux. Ja, og så gik der jo ikke særlig lang tid efter, så viser det sig, at Bordeaux trækker sig, fordi de får muligheden for at få Phil Jones, og fordi de mener, at Brøndby har været for langsom. Det jeg kan sige i forhold til det, jeg kan se, at der er mange på Twitter, der undrer sig over det her, det kan jeg også godt forstå, fordi det gik så hurtigt, men det jeg kan sige om det er jo, at Brøndby og Bordeaux har været i dialog om Andreas Marksø siden tirsdag, og som bekendt ligger Bordeaux med røven i vandskorben, helt næsten til nedrykning i Ligue 1, og de har ikke den slags penge til at købe spillere for, hvis det er, at de rykker ned. Så de startede med at leje ham et halvt års tid, det ville de gøre, og så var det, de ville købe ham ud af frikøbsklausulen til sommer. I sådan en sag her, er der Brøndby er uenig i, at det er på grund af, at de har trukket tiden ud, at den her handel ikke er blevet til noget, men der er flere parter i sådan en sag. Der er en købende klub, en sælgende klub, så er der spillerens bagland, og så er der også oftest nogle mellemmænd, der står for den handel kun. Og det jeg kan se er, at Bordeaux simpelthen blev træt af at vente og vente og vente, og så har de trukket sig. Bordeaux meddeler ikke til Brøndby, jamen det er fordi, jeg har været for langsom. Bordeaux meddeler, vi er ude.
Og det er sådan den der, det er den formulering, som er blevet brugt. Så Brøndby ved i virkeligheden ikke, om det er det, der er årsagen, men det har jeg set. Nej, fordi man kan jo sige, der er jo meget i sådan en sag der, og det kan jo også være for Bordeaux en belejlig historie at få ud, hvis de selv har fucket et eller andet op. Præcis, altså, det der, ja, lige præcis. Men det, så, jo, ja, fordi, det er jo... Fordi som der er mange, der skriver på Twitter, er jo, at det er jo rigtigt nok, hvis de havde så travlt, så kunne de jo bare betale de 11 millioner i frikøbsklausul, og så havde de Maxø, uden at Brøndby reelt skulle sige hverken bu eller b. Ja, men de har vist også nogle økonomiske problemer, der gør, at det første til sommer, de kommer af med noget gæld, hvis nok. Det bliver overtaget af Lilles tidligere præsident, kunne jeg forstå. Og der er nogle ting der med økonomien, der gør, at de først gerne vil leje ham, og hvis de så overlede i lige gang, vil de så indløse frikøbsklausulen. Ikke? Så ja, men altså, det er det, der er historien bag det. Men hvor efterlader det her Andreas Maxø fra sig? Er der flere klubber, som har snøren ud efter ham, eller forestiller du dig, at han nu spiller i Brøndby? Jeg har hørt lidt om andre lande, men det er ikke... Omvendt er der også andre kilder, der fortæller mig, at det har ikke gang på jorden, så det ved jeg ikke. Jeg tør ikke lange nogen klubnavn ud. Det har jeg ikke lyst til, når jeg ikke er sikker på det. Hvad siger du, Kasper? Nu ser det så ud til, at vi beholder Andreas Maxø. Hvad betyder det for sådan de taktiske ting? For jeg ved, at du godt kunne forestille sig, at det der, den der tremandsbagkæde står og falder med Andreas Maxø. Jeg synes umiddelbart, som sammensætten er nu på holdet, kunne jeg godt sagtens se Maxø som en afgørende for, hvorvidt at man det giver mening at bibeholde den tremandsbagkæde, fordi hvis du ser på, hvem der skulle tage over, der er ikke rigtig nogen oplagte aftager, som du selv lige nævnte før med Wikstrøm, jamen altså man kan godt se, at han altså nok har han et talent, men han mangler også erfaring og kamptræning efter, altså han har jo få seniorminutter på højeste plan. Så har du en tjempe, en ro sted, men der er ikke nogen af dem, der trives ubetinget godt, som den midterste stopper i en tremandsbagkæde. Altså begynder der at løbe tør for folk, også specielt fordi det vil være synd og skam at smide Hækheim derind, eftersom man har brug for ham til at føre bolden frem ude i højre siden, og ideelt set så havde man jo en i hver side til at føre bolden frem. Så nej, jeg synes ikke det. Jeg synes, altså for mig er Maxø markant mere væsentlig at bibeholde i truppen frem til som minimum til sommer, end Frandrup er. Og det er ikke for at tale Frandrup ned til at være en på nogen måder dårlig spiller, ellers bliver man heller ikke købt af en CA-klub, uanset hvad. Men i forhold til de muligheder, i forhold til det personel, som Brøndby har til overs, eller hvad man skal sige, eller har retur i truppen, så giver det bare for mig mest mening, at det er klartvis vigtigst at bibeholde Maxø forbi og stadigvæk at have den stabilitet, den definitive stabilitet, så det er ikke nogen hemmelighed, at det er den Brøndby i høj grad har levet og vundet kampe på. Det er, at man ikke har lukket særlig mange mål ind, og man ikke har tilladt særlig mange til modstanderen i efteråret, og så har man selvfølgelig haft en brandvarm Michael Ure, ikke? Men jeg tror altså også, Maxø han bliver i forhold til det der. Jeg tror også det her med, at det kan kun blive panikhandler fra nu af jo. Der er ikke nogen, der sådan... alle ved, hvad han har kostet. Det har han gjort siden i sommer. Så dem, der kommer nu, det er jo ikke nogen, der virkelig, virkelig vil Andreas Maxø. Så kan man sige, så kan pengene blive så gode, at man siger, okay. Men eksempelvis med Bordeaux, de har været ude efter ham i noget tid. Og har igen, som jeg pointerer her, de har forhandlet med Brøndby siden tirsdag og sagt, at vi skal have ham her nu. Og vi kan ikke vente til sidst på transfervinduet, fordi de ligger i nedrykningsfare, og de vil gerne have styr på deres hold. Ja, fordi de lige har sagt vel til Laurent Koscielny, den gamle Arsenal-spiller. Så den melding, jeg får, er, at de turde ikke at vente længere end det, og da de så får muligheden for Phil Jones, jamen, så gik de den vej og meddelte blot Brøndby, at prøv her. Vi går en anden vej. Vi er færdige, vi har trukket, vi trækker os. Så er det jo klart, Brøndby, den historie vil Brøndby jo ikke købe, fordi det ser ud som om, at det er deres skyld, men det er sådan, jeg hører det i hvert fald. Hvad hedder det, hvis vi bliver ved Morten Frandrup lige et øjeblik, Kasper, så mener du jo ikke, at det sådan er
et noget uerstatteligt tab. Er det blandt andet på grund af den her, vi har jo hele tiden gennem hele efteråret også, faktisk også i deles, nej ikke i, i sidste sæson, for der havde vi jo det, men især i efteråret her, debatteret det her med, og Frandrup og Radosevic, de skal begge to spille, men det er måske ikke sådan den helt perfekte verden. Nej, og det var som jeg også, det var, nu nævnte du det selv, som jeg også har sagt tidligere, at Niels har det her, havde den her udfordring foran sig, hvor man måske skulle kill your darling, eller kill your darlings, hvis det ikke er flere. Og det er et problem, fordi hvor man, som i sidste sæson havde Lindstrøm, som jo leverede både på mål og på assist, og på generelt den her trussel i angrebsspil, så har man ikke på samme måde den trussel, eller har ikke haft det endnu, i hvert fald i denne sæson. Og det er jo klart, når du så har en midtbane, hvor at der er et begrænset offensivt output fra Radosevic og fra Frandrup, jamen, så er det jo klart, så er der jo færre skuldre til at bære læsset. Og det koster bare, og det kan man også se på, at Brøndby har ikke nogen imponerende offensiv. Når jeg siger det, så jo, Urs konvertering er imponerende. Men altså, nu når Frandrup er blevet solgt, altså han har lavet to mål, som den nu før han blev solgt næsten mest scorende spiller i Brøndby-truppen. Det er Kabis, det er Frandrup, der er de eneste spillere, der har lavet mere end et mål. Og det fortæller lidt om, at man har måske brug for at få bredt læsset ud, frem for at blive ved med at fastholde den her struktur, der er beholdet med reelt set 2-6'er, selvom Frandrup selvfølgelig havde en lidt mere fremadrettet rolle. Men så for mig at se, er det igen også, det handler også om, jeg siger jo noget andet, du har en Christian Kappis på holdet, som også har brug for spilletid, og som også har brug for at blive kørt ind og udviklet. Og hvis du ser på det efterår, jamen han har haft, jeg tror, jeg talte op til, det var måske 3 starter eller sådan noget lignende. Ellers har det været indhop, og han har også brug for at spille kontinuerligt fra start måske, og for at være tættere på holdet for at blive udviklet. For ellers så sidder man fast i en, ligesom man stagnerer, man rykker sig ikke fremad, hvis ikke man får spillet til spillere ind. Og man har også en Greve, som har brug for tiden. Ikke? Og så for mig at se, at det er en naturlig udvikling. Og ja, det der gør, hvis man kan sige det sådan, der gør ondt, det er jo, at det er Frandrup. At det er Morten Frandrup, en ung mand, som jo alle de gange, jeg har talt med ham, han er jo den sødeste, høfligste, rareste mand, inkarneret Brøndbjørn, hvis man skal være på med at blive lidt floskelagtig, men han har jo den der varm ydmyghed i sig, som gør alle bare, det var Frandrup, alle kunne lide ham, men som jeg også vil vende om at sige, hvis det her havde været en 21-årig kroat, der hed Josip Radosevic, som det havde været ham, der havde spillet i Brøndby i den her situation, og var blevet solgt nu, så var der ikke at man ikke ville have sagt, det var ærgerligt, og det var synd, han ikke spillede med, men man ville jo nok ikke have været på samme måde berørt over det, og det er derfor, jeg siger, at Frandrup kan erstatte sportsligt. Maxø er sværere pt, men Frandrup kan bedre, og det åbner også nogle andre muligheder i forhold til, hvilke nogle, altså de spillere, man har på spring til at tage over, og også i forhold til bare generelt sammensætning på midtbanen. Far sammen, nu fik vi lige talt før lidt om Frederik Alves, ham kom lige ind fra højre, mens vi sad og optog her, men altså, skal der ikke noget forstærkning til Brøndby-truppen længere frem på banen, eller på midten af banen, altså i skrivende stund er truppen nede på 24 spillere, inklusiv 3 keeper? Jamen, de meldinger, jeg har fået, er, at der ikke kommer til at ske noget sådan særlig stort. Jeg er ret sikker på, at Carl Bjørk bliver præsenteret i dag. Og så derudover er der vel måske en til spiller, der kommer. Maks 2. Så ja, altså jeg hører det samme, som jeg kan se rigtig mange steder, at Magnus Kofod er en mulighed, og at... Ja, på den måde i forhold til, at CV har arbejdet med ham i Nordsjælland, og han ikke har gjort det særlig godt i forhold til at kunne komme til udlandet, og han har et halvt år tilbage af sin kontrakt i Nordsjælland, så passer det måske meget godt. Jeg synes måske bare ikke, at han lige nu i hvert fald har niveau til at forstærke Brøndby på samme måde, som det Frandrup efterlader. Hvad siger du til Magnus Kofod, Kasper? Jamen, som jeg også var inde på før, det er jo en anden type. Jeg vil sige, jeg er der, hvor at han, jeg ser ham som en, jeg ser ham som en forstærkning på den konto, at det giver en mulighed for det første en klar opdeling på midtbanen.
du har mulighed for, at Radosevic er mere den her dedikerede opryder og sekser, som ikke behøver at have det samme ansvar for at cirkulere bolden. Man kan sige, at hverken Rado eller Frandrup var de store distributører af bolden på den måde. Jo, Radosevic er i sit lange spil, men det er jo ikke de her, nu Niels har jo selv nævnt det her med flow-spillere og Chubank-spillere, og der er, der er Kofod jo en flow-spiller, som ikke har det samme erobringsspil som Frandrup har, men Kofod har jo til gengæld et helt eminent pasningsspil. Og samtidig kan man sige, for Kofods vedkommende, jamen, så der har han i Nordsjælland haft en måske en lidt mere bolderobrende rolle også, og skulle have det, hvor han ligesom kan måske få sluppet det å på skuldrene i Brøndby. Og så kan han også hjælpe Brøndby med at blive bedre til at holde et højere pres, mere kontinuerligt på modstanderen med bolden. Det vil sige, at man ikke kun skal leve på det her hurtige, direkte, stejle spil op gennem kæderne, så at sige. Hvor man jo har, det er jo, og det er jo, der er jo ikke noget forkert i det, for det har virket, så længe man har haft Michael Ure. Men hvor man, hvis man skal til at finde en ny måde at gribe spillet an på, når man ikke har, altså det er jo faktum, Ure er der ikke, og hvis man skal angribe på en ny måde, så er det måske også meget rart med en spiller, der på en anden måde kan hjælpe med at holde fast i bolden længere frem i banen. Men så er det igen det der med, altså så er der også mange ubekendte faktorer i forhold til, at man skal spilles ind på et hold, og altså, så på en kort bane, så vil det selvfølgelig give en rystetur. Men på en lang bane, så synes jeg ikke, det er et dårligt skifte for Brøndby, hvis det blev til Kofod ind for Frandrup, som ja, nu Frandrup ikke kunne lide. Nej, og FC Nordsjælland har jo hentet Mads Bidstrup til midtbanen her, så man kunne godt spekulere i, at de havde, folk nok til at kunne sige farvel til Kofod. Hvis Brøndby selvfølgelig betaler noget, som Nordsjælland kan acceptere. Men Kasper, lad os lige blive ved midtbanen her. Hvis ikke det bliver Magnus Kofod, hvem kunne det så blive? Altså, hvad skulle Brøndby ud og lede efter? Hvis man vil at mærke lidt efter noget, så skulle det være noget eller en rolle, som nu ved jeg godt, det er jo ikke fordi man kan finde Jesper Lindstrøm, sådan en koster 60 millioner og bliver solgt til Bundesligaen, men man skulle finde en offensivt orienteret spiller, fordi jeg synes, altså ja, som jeg nævnte, det vil ikke give mening, at man begynder at sætte sig på to defensive midtbanespillere igen, og man har Radosevic på en lang kontrakt, og man har spillere, der, altså, jeg synes, ja, det vil give mig mening, at man så på en, som kunne være en sidestillet 8'er. Når det så er sagt, så er det ikke fordi, at partout ser det som om, at Brøndby skal ud og hente en midtbanespiller i det her vindue, hvis ikke den rigtige er der lige nu. Fordi man har altså stadigvæk så meget kvalitet på holdet, og man har stadigvæk nogle spillere, som jo mangler at få et kontinuerligt startforløb i efter sit corona-efterår. Så hvis man skal hente ind til midtbanen, så skal det være en mere offensivt orienteret pasningstype, og det skal gerne være en med måske noget villighed til at løbe gennem kæderne, ligesom Kabis. Fordi Kabis er pt. Den eneste, som for alvor har den kvalitet, den egenskab, som i forhold til det her, hvor hans helt store trademark også, det er løb uden bold, løb gennem kæderne. Og det har man brug for noget mere. Og så hvis man skal bringe en spiller ind, skal det være sådan en som ham. Men hvem det er jo et vanvittigt marked at handle på i januarmarkedet, fordi, altså, ja, det er jo også med to dage tilbage, så er det svært at se, hvem der skulle give slip deres bedste spillere lige nu. Ja, nu spillede han ikke nogen stor kamp i går aftes, Arnis Ben Slimane, men faktisk, som du har tidligere skrevet, at der er lidt interesse for midtbanespilleren her, som jo selvfølgelig også indgår i den kabale, Kasper taler om her. Er det noget, du tror, der når at blive rykket på? Ja, det kunne sagtens ske. Og det er også det, vi skriver. Det er ikke, fordi at der er noget under opsejling lige nu, men der er udtrykt interesse for ham. Og i Brøndby ved jeg, at man også tænker, jamen det kunne godt være nu, at man så skulle slippe ham for, at han skulle kunne udvikle sig endnu mere et andet sted. Det er jo ikke, fordi han har brændt banen af, hver gang han har spillet for Brøndby. Måske er det niveauet, han kan nå ude på Vestegn, og så kan man lige så godt cash in på ham nu, hvor der er en del, der spørger på ham, ikke? Det er sådan, der situationen lige nu. Hvad siger vandrørene ellers fra nu her med to dage tilbage af transfervinduet? Der er jo også stadigvæk spillere i Brøndbys trup, som Andrea Pavlovic, Andreas Pønt, som vi ved, Brøndby godt kunne tænke sig at en ny græsgang til. Ja,
Lige de to har jeg ikke tjekket op på siden sidst, men jeg kan bare se, at Pynt er på vej til Næstved, og Pavlovic vil de gerne af med, men han vil jo ikke væk. Han har det vildt godt, han tjener gode penge, han har en lang kontrakt, og der er lækkert at bo i København, alle de her ting spiller ind. Ja, han har heller ikke nogen stats, der taler for, at hans agenter kan sælge ham til en pris, der er nogenlunde det, han oppebærer i Brøndby i forhold til løn, så så er der et problem i, at han er kommet tilbage fra juleferien med et kæmpe efterslæb, fordi han fik corona lige omkring nytår, og har været så syg, at han først er kommet tilbage til Brøndby her for et par uger siden, og det er også derfor, han ikke har spillet de her træningskampe, simpelthen fordi han ikke har været fysisk fit. Så det er jo også sådan lidt, når, hvis man som klub går ud og handler i januarvinduet, så er det jo meget det der med noget her og nu, og ting og sager, og der ja, må Brøndby nok prøve igen til sommer, kunne det se ud til med Pavlovic. Ja. Jeg tror ikke, han smutter. Nej. Jeg tror heller ikke, Maxø smutter, så det er jo meget fint for jer. Ja, altså, men hvad er det for Maxø, så der bliver tilbage? Tror du, vi så jo i sommer, at der crashede, han skiftede til Rostov, og han skulle lige lande i det bagefter? Det er nok det, jeg også er bekymret for. Der er ikke nogen tvivl om, at Maxø ved det samme, som jeg gør, i forhold til, hvad der er blevet fortalt, og hvad der er blevet vist, i forhold til, hvad franskmændene mener, der gør, at de har trukket sig fra den her, det her tilbud. Og vi ved jo alle sammen, at Maxø gerne vil prøve noget andet, så det er jo det er svært, tror jeg, i de her dage her, at lige hive sig op endnu en gang for at spille Superliga, når man har drømme om og havde en forventning om, at nu skulle man sætte sig på en flyver og rejse til Frankrig og spille fodbold på et andet niveau. Men Kasper, vil du være tilfreds, hvis transfervinduet lukker med de afgange, der har været, og at Carl Bjørk og Frederik Alves er kommet ind? Hvis ikke man har ambitioner om mere, så må jeg sige, så ja, så skal vi nok være i spil til en tredjeplads. Så er de andre hold heller ikke bedre og bedre performende. Men altså, man mangler 44% af målene, de er blevet solgt. Og en 22-årig svensker, som er en jeg synes, han er har et fint potentiale, men det siger jo også alt, at det er potentiale. Jeg ved godt, at i dag køber man potentiale, det er det, transfermarkedet handler om. Man handler potentiale, og så handler det om at forløse det og sælge det videre. Men hvis man ser på Brøndbys på den korte bane, så kan man jo ikke forvente, at hvis man skal sammenligne Carl Bjørk med Ure, så er Carl Bjørk jo, som jeg ser det i type og i forhold til det niveau og så videre, hvad han leverer, hvad jeg har set i video, så er han jo en Michael Ure, før Michael Ure kom til Brøndby. Det vil sige, der ligger også noget udvikling gennem de ham. Det vil sige, han er ikke en, der går ind, måske, eller rettere sagt, man kan ikke forvente, at han skal gå ind på næste uge og løfte holdet og sige, nu leverer vi en ting til Michael Ure. Og det er der, hvor jeg siger, der er det lidt en lunken svensk havregrød. Ikke Carl Bjørk, ham er ganske tilfreds, hvis han kommer til klubben, men mere i forhold til, hvis man ikke henter andet end, fordi så er der godt nok et stort læs, som skal trækkes, og der er, igen, selvfølgelig, jeg ved godt, folk kan overraske, men det er godt nok mange mål, man skal ind og erstatte, og man erstatter det ikke med en, som har synderligt meget erfaring. Så der synes jeg ikke, det er sådan helt... Jeg synes altså, at vi er kommet svæk ud af det her transfervind. Det må jeg bare sige. Det er også det, jeg siger, at på en korte bane, der synes jeg ikke, der er det ikke der, hvor jeg er... Altså, hvis man ikke har ambitioner mere, så er det fint. Men hvis man vil noget, så er det jo klart, så du erstatter din topscorer med som jeg siger, hvis vi siger, at Michael Ure, han er indeks 100, så er det indeks 50, du erstatter ham med. På midtbanen, den kan måske bedre gå. Men hvis Maxø han også røg, så ville det være helt, altså så ville du sænke, på alle parametre ville du sænke niveauet. Ja, nu sidder jeg lige og kaster et blik ned over Brøndbys trup, og vi taler de her 24 spillere, inklusiv 3 keeper. Så numerisk er det jo fint nok til en Superliga-trup. Problemet er bare, at ret mange af de her spillere, hvis jeg lige nævner lidt navne, har jo
meget, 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 meget få Superliga-minutter under bæltet. Josef Salek, Mathias Kvistgaard, Jack Viersing. Så har man Andrija Pavlović, som man tydeligvis ikke er super glad for at give så meget spilletid. Andreas Pønt, Peter Bjur, der stadigvæk er småskadet. En Oscar Falenius og Rasmus Wikstrøm. Jeg synes heller ikke, det er en ret stor del af truppen. Ja. Jeg synes bare ikke, man skal male fanden på væggen i forhold til dem, der også er der. Ja, sådan en som Divkovic, synes jeg, gjorde det rigtig fint i slutningen af efteråret. Og ja, det var især i Viborg, tror jeg. Jeg synes, at den var ekstremt god, og man kan bare se, at ham er der et uforløst potentiale i. Og jeg er også ret sikker på, at Brøndby er tæt på at skrive under på en permanent kontrakt med ham. Der bliver i hvert fald snakket om det. Jeg kunne godt se ham tage et stort skridt. Det eneste, der hvor jeg ser problemet i Brøndbys trup, det er, at truppen er meget i yderpoler. Du har nærmest en halvdel, som er dem, som man tænker, det er dem, der spiller og skal starte og har kvalitet. Og så har du, som du selv nævnte, den der anden yderpol, hvor de ikke er gode nok. At det er de ikke. Altså, sorry to say, men på en kort og også for nogen, også længere bane, der er nogen, som simpelthen bare skal ud. Og der er noget, der er en skævvægt der, i forhold til, at kvaliteten er fordelt mellem, jamen du går fra, altså, og det er ikke fordi, det her handler ikke om, at jeg skal hate på Andreas Pønt, bare lige for at bruge det for ham som eksempel, men du, lad os sætte det lidt firkant op og sige, du går altså fra en Radosevic til en Andreas Pønt. Altså, det er ikke mellemvejen, det er ikke to spillere, som ligger tæt på hinanden. Du har altså to spillere, som en profil gennem flere år, som har spillet godt, og en spiller, som jo, altså, han har, let's face it, Niels har ikke fundet ham i betragtning til truppen, reelt set, ud over en halv halvleg i en coronapræget trup mod OB, så har han jo ikke spillet. Og det synes jeg er det største problem, og det er der, hvor det kan halve for Brøndby, det er, hvis man rammer ud over start 11 plus to mand, så kan det godt blive et problem. Og så er der noget, der er noget kultur også her. Nu har man sagt farvel til Morten Frandrup, som på trods af sin bare 20 år var en rigtig fremtrædende skikkelse i omklædningsrummet, fordi han sådan var, så hver gang jeg taler med de unge spillere, som kom op, altså så var det Morten, der ligesom sørgede for at integrere dem med resten af holdet. Han var altså rigtig god til det der. Han har været, ja, siden han var 19 år, hørt en historie fra en træningslejr, hvor han gik i rette med en af sine holdkammerater, fordi han havde sagt noget til en af de unge. Og der var han altså 18-19 år, ikke? Altså han har hele tiden været den der type, og man har sagt farvel til Michael Ure, og så sammenlagt med dem, man sagde farvel til i sommer. Altså nu er der jo Maxø, gudskelov, er der stadigvæk, ikke? Men ellers er det jo Kevin Mensah, og det er Josip Radosevic, som er en anden karakter. Og en Simon Hedlund, som heller ikke er en leder på den måde, han er en leder på en anden måde. Så der bliver det bliver sjovt og spændende at se, hvordan truppen og dynamikken i truppen sådan falder i hak nu efter de seneste afgange, der har været. Også fordi man kan sige, hvad man vil om Anton Skipper, men han var jo en Brøndby-dreng og en Vestegns-dreng, og de her så det bliver spændende at se, hvordan det hele falder i hak nu. Afgørende. Sorry, jeg er lige på arbejde samtidig, ikke? Jeg bliver lidt nødt til at... Det er helt fint, vi er også ved at være ved vejs endnu mindre. Der sker noget, rigtig meget derude. Det er dejligt at tale om Brøndby også, men der sker så meget, og FCK og Midtjylland rykker virkelig meget på sig. Det her, det er måske også et emne for jer, fordi det, i forhold til det her med, at Brøndby slipper sine største profiler, så forstærker de sig altså omvendt i de andre klubber, der de skal sammenligne sig med, ikke? Det er lidt bekymrende, men... Der er jo styr på strategien, og det er den, man følger, så det har vist sig at virke før, så måske skal man ikke være så pessimistisk. Nej, men det kunne være dejligt med en performance-spiller til start 11'eren, ikke Kasper? Niels har mange projekter. Han har mange projekter i truppen. Altså, jeg synes, Niels' truppe, den har været rigtig meget igennem Bauhaus og Silvan og Hjem og Fix, og knap så meget igennem Bolia og diverse andre... færdige boligbutikker. Det er meget det IKEA-køkken, ikke? Det er ikke så meget HTH. Men han har været god til Niels at få det der IKEA-køkken til at se rigtig, rigtig flot ud. Men man kan bare heller ikke blive ved med at komme nye låger uden på de gamle skabe.
Nej, vi må se, hvordan det ender. Der er som sagt 2 dage tilbage af transfervinduet, og vi sender live i morgen fra kl. 21 og frem til midnat. Og Kasper, du kommer til at være med, tror jeg, på en online-forbindelse, hvis vi lige kan få fikset det hele. Og Frasen, du kommer bare til at have travlt. Det tror jeg også. Tak fordi I begge to var med, og tak til Friis Rengøring og Vinduespolering, som er partner her på Vinduesviskeren. Vi ses i morgen på Deadline Day. Tak for nu. Giv mig lidt fantasy, lidt jeg kan kigge på.